Det er første gang, jeg er involveret i forsvaret i professionelle sammenhæng, så det har selvfølgelig været super spændende. Normalt så kommer vi jo langt omkring, altså på det nationale videnscenter for e-læring, hvor jeg kommer fra, der kommer vi langt omkring i uddannelsessektoren, men vi kommer sjældent så eksotiske steder hen som forsvaret, så det har jeg selvfølgelig glædet mig rigtig meget til. Til daglig arbejder jeg som pædagogisk rådgiver på e-videnscenter i Aarhus, og det gør jeg, fordi jeg har arbejdet med fjernundervisning i mange år. Først i Grønland og sidenhen i det område i Canada, hvor inuiterne bor, der hedder Nunavut, hvor vi har arbejdet med at udvikle mineuddannelser, som er varetaget af minedriftschefer i New Zealand og Australien. Så der har virkelig været tale om fjernundervisning, men på e-videnscenter arbejder jeg mest med fjernundervisning, der strækker sig. Altså det længste, vi arbejder med lige nu, det er faktisk det, der strækker sig over Lillebælt, så det er lidt nogle andre dimensioner. Mit ansvar ved e-videnscenter, det er at forestå alle de analyser og evalueringer, vi laver af undervisningsforløb. Og det, som vi kigger på, Helge var jo inde på, hvilken effekt der er af fjernundervisning. Og den effekt, den kan måles på mange forskellige måder, men vi kigger selvfølgelig meget på effekten af læringen. Og det er det, vi skal se på i dag. Jeg har taget 4 undersøgelser med, som danner en fælles mængde af 5 ting, som vi kan lære om fjernundervisningens bidrag til læring. Det gør, at oplægget det har det her formål, som er at vise, hvad erfaringerne siger om fjernundervisningens positive bidrag til læring. Det gør vi ved at sammenfatte ny forskning og almen analyse i 5 punkter for at diskutere et læringsmæssigt bidrag og rådgive i den gængse teknologi, der kan understøtte den undervisning, der har disse bidrag, som der skulle ikke have stået læringsmål, der skulle have stået undervisningsmål. Og det er sikkert gængs for jer at veksle mellem de forskellige 2 begreber. Eva var rigtig flot inde omkring at rådgive i al den her gængs teknologi, så det håber jeg, at vi kan speede lidt op omkring, og så reservere lidt ekstra tid til sidst til at diskutere nogle af de ting, vi kommer igennem i oplægget. Men fremgangsmåden bliver, at vi tager altså 5 eksempler, så drøfter vi, hvordan at det eksempel er et bidrag til læring, og så kommer vi ind omkring, hvilke værktøjer man kan sætte i spil i forhold til at nå et undervisningsmål, som indeholder det her. I skal ikke snydes helt for det, som jeg normalt gør, når vi gør det her, når vi holder de her oplæg om e-læringens bidrag til læringen. Så tager vi ud, nu er der godt nok en lidt dårlig opløsning på skærmen, men så tager vi ud, og så arbejder vi meget med det, der hedder den e-didaktiske overvejelsesmodel. Jeg ved ikke, hvor mange af jer har hørt af den, eller bruger den måske. Der var heldigvis en. Det er en model, som vi selv er meget stolte af, og som vi bruger til at komme omkring den didaktiske opgave, der ligger hos en underviser, som er i gang med at planlægge forløb med e-læring, og herunder altså også fjernundervisning. Fjernundervisning ved e-videnscenter dækker en lang række forskellige konkrete fænomener, helt fra de rene netbaserede online forløb. En af konkretiseringerne af den type undervisning er dem, der hedder MOOCs. Dem kender I vel, Massive Open Online Courses, ikke? Som har op til 30.000 studerende, når de blev afholdt af Stanford University, til det, som hedder Blended Learning, som Helge var inde på tidligere kort, og så til det, som vi arbejder med rigtig meget med lige for tiden, og som vi også skal høre om senere, jeg er ret sikker på, når Flemming Nielsen kommer på, The Global Classroom, som er en fjernundervisning, som foregår fuldstændig synkron i tiden, og som praktisk talt kan foregå uden nogen grader af skriftlighed. Det, som den e-didaktiske overvejelsesmodel bruges til, det er at lave en kvalificeret planlægning af undervisning, der tager hensyn til forløbets formål og læringsmål, inddrager de lærernes og underviserens forudsætninger, tager hensyn til, hvordan at forløbet er organiseret i tid og sted, og så har den her store klat her for neden, hvor vi beskæftiger os med 3 e-læringsformer, som er en udspaltning af 2 erkendelsesteoretiske positioner. Nu er der kun én herinde, der kender den, så jeg synes lige, vi går kort omkring den. Vi arbejder med en instruktivistisk e-læringsform, en socialkonstruktivistisk e-læringsform og en konstruktivistisk e-læringsform.
De læringsformer de kan udspaltes i undervisningens 4 bestanddele, som er en underviserrolle, en samarbejdsform, en kommunikationsform og en materialeform. Og de 4 bestanddele de selv ligger så op til at tage en lang række drøftelser om, hvilke værktøjer er det, vi kan inddrage, og hvilke krav til undervisningens øvrige bestanddele stiller de her værktøjer så. Det er blandt andet på den måde, man kommer ind og drøfter ting som den kollaborative læringsform, som Eva var inde på tidligere. Men det, som de her læringsformer lægger op til, det er også at drøfte læringsformer, som knytter an til en mere formidlingsbaseret undervisning. Men de er altså som sagt det sædvanlige udgangspunkt for de her drøftelser af, hvordan fjernundervisning kan bidrage til læring. I dag skal vi prøve at kigge lidt anderledes på det, ved at kigge på, altså hvad har vi ligesom af evidens for, at det her rent faktisk virker. Jeg fik lidt et opdrag ved oplægget om, at vi skulle også have syn for, at det her rent faktisk ikke bare er på et konceptuelt niveau er rigtig godt i forhold til læring, men altså at vi også i Danmark har erfaringer, der giver tommelfingeren op til fjernundervisning. Og det har vi altså nu. Siden 2010, hvor en rapport fra det, der hedder det biovidenskabelige fakultet på Københavns Universitet, det er en af de første rapporter, der er offentliggjort om effekten, den læringsmæssige effekt af fjernundervisning i Danmark. EVA, Danmarks Evalueringsinstitut, kender rigtig mange af jer sikkert også. De udgiver i 2014 en artikel, som relaterer sig til det store forskningsprojekt fra Danmarks Pædagogiske Universitet, der hedder Technocation. Mens at rapporten fra det biovidenskabelige fakultet har undersøgt effekten af læring på et af de her rene netbaserede online-forløb, så er e-læring på læreruddannelsen og sygeplejerskeuddannelsen en undersøgelse af effekten i blended learning. Den rapport, der er kommet her, der hedder, det er ikke en rapport, det er en artikel i forbindelse med en konference, som kommer fra Aalborg Universitet. Den er faktisk udgivet på baggrund af meget af det arbejde, som Flemming Nielsen vil fortælle om senere. Jeg ved ikke, er Flemming kommet? Nej, det blev rent. Godt. Og så har vi, altså den er udviklet og skrevet på baggrund af erfaringerne med Global Classroom-modellen, og det samme er den her analyse af undervisningspraksis i kombineret videobaseret tilstedeværelses- og fjernundervisning på EA Lillebælt, som vi har lavet ved E-Videncenteret. De 3 her, de er offentliggjorte. Den sidste her, den venter stadigvæk på godkendelse fra ministeriet til at blive offentliggjort, men ellers håber jeg har lavet referencer sidst i showet, og der håber jeg, at vi vil tage bestik af, og så selv kigge nærmere i de her rapporter. Nu skal jeg prøve at lave et abstract af, hvad de 4 rapporter her siger til sammen. Den første, som går igen i alle 4, det er, at skriftlighed øger refleksion. Og husk nu på, det her det er ikke et teoretisk argument. Det var, Eva var inde omkring det helt til sidst. Det her det er altså en erfaring, man har gjort sig. Det siger, at bundne øvelser i fjernundervisning muliggør aktivitet. Deadline styrker fællesskab, og jeg skal nok komme ind om, hvorfor at det her med fællesskab det er vigtigt i læringsmæssige sammenhæng. Distance styrker samarbejdskompetencer, og endelig så siger det, at fjernundervisning styrker relationen mellem underviser og de studerende. Det vi gør nu, det er, at vi tager dem altså vi tager dem i 5 bidder, ikke? Kigger vi på dem, hvad siger erfaringen helt konkret, for eksempel om skriftlighed, der øger refleksionen, så kan vi snakke kort om værktøjer, og så går vi videre til bundne øvelser og så fremdeles. Er der nogen, der har nogle spørgsmål på nuværende tidspunkt? Nej. Årsagen til, at det er interessant at snakke om skriftlighed, det ved rigtig mange af jer allerede, at det indgår oftest i det, vi kalder asynkron fjernundervisning, altså hvor at undervisningen er forskudt i tid, ikke kun i rum, men altså når vi taler om fjernundervisning, så taler vi stort set kun om undervisning, der er forskudt i rum, men altså ofte så er der altså også et tilfælde, at det er forskudt tidsligt i den forstand, at underviseren giver en opgave, som den studerende så responderer på, når det passer vedkommende.
Erfaringen fra LIFE, det kalder man kort, det er Biovidenskabelige Institut på Københavns Universitet, den siger sådan her: når vi skal skrives noget, tvinges vi i højere grad til at reflektere over det læste. De studerende reflekterer derfor mere over det faglige stof, når de skal formulere det i et diskussionsoplæg online i LMS, Learning Management Systems. Det er den erfaring, de har gjort sig på Københavns Universitet. Joe Bean, en amerikansk professor i litteraturhistorie, har et teoretisk perspektiv det her, hvor han skriver, at whatever term we choose, altså omkring den her skriftlighed, what we mean is the kind of exploratory thinking on paper we do to discover, develop and clarify our own ideas. Exploratory writing is typically loosely structured and tentative, altså det vil sige forsøgsvis, moving off in unanticipated directions as new ideas, complications and questions strike the writer in the process of thinking and creating. Jeg håber, I kan se allerede nu, at vi begynder at tale om en læringsproces, der er determineret af forholdet, at det er fjernundervisning, så det foregår altså forskudt i tid, så skriftlighed er det nødvendige medium. Og det er ofte den kritik, vi kan lægge ved fjernundervisning, at det skaber nogle forhold, som gør det vildt besværligt. Men her, der skaber det altså nogle forhold, som gør læringen bedre. Eva var inde omkring Google Docs, som er et af de skriftbaserede netværktøjer, som man kan bruge til at understøtte de her, den her, creative writing, som den også kaldes. Google Docs er jo ledsaget med Google Hangouts og Google Drive. Blogger er tilknyttet. Der er nogle forskellige content building værktøjer knyttet til Google Docs også, og de opkøber efterhånden en lang række andre applikationer, der gør det muligt, hvis man går helhedsorienteret til Google, at danne sit eget lille LMS, hvor Google Docs så kan integreres i. Jeg har taget et lille eksempel her med fra en evaluering, vi selv har været i gang med. Det minder lidt om det, som Eva præsenterede før. Vi kan se her, at det kan I ikke se, men det er en studerende, der har arbejdet på at få lavet en problemformulering til sin afsluttende studentereksamen i 3.G. Det kan godt være, at det lige er lidt, altså det er jo så også ret langt under det niveau, I plejer at arbejde på, men ligesom med Eva, så må I lige prøve at forestille jer, hvordan I kan applikere det her i jeres egen undervisning. Herude der ser vi, at eleven og underviseren korresponderer omkring indholdet på siden, og så ser vi her, at eleven vender tilbage og kigger på sin egen produktion, som er ligget heroppe, og får et eller andet form for aha-oplevelse ved at besøge sine egne tanker igen. Det, der sker, det er, at eleven i en problemformuleringsproces har haft en masse tanker, som er blevet griflet ned, og som har givet rigtig god mening på det tidspunkt. Nu konsulterer eleven så, altså den har fået den studerende, eller eleven, det er jo det tilfælde, der er her, konsulterer ligesom sine egne idéer, og har en mulighed for at skabe en refleksivitet, som man ikke har, hvis det her det for eksempel har foregået mundtligt. En anden ting, som arbejdet i Google Docs er med til at gøre, det er at skabe et incitament for deltagelse, fordi at præstationen er synlig for de andre, der deltager. Det skaber også et incitament for at præstere i forhold til underviseren, fordi at underviseren hele tiden kan holde den studerende til regnskab for, hvad der præsteres. Hvis vi kigger på Joe Biggs' taksonomi fra 80'erne, nu refererer jeg her til et værk i 2011, så siger han, at læring på den her måde kan gå fra at være reproduktiv og instrumentel, altså nu skal jeg bare have et eller andet afleveret, nu skal jeg bare have et eller andet sagt, til at være kreativ og det, han kalder dyb læring. Jeg har taget et lille udklip her
fra den e-didaktiske overvejelsesmodel, jeg præsenterede før, for ligesom at pointere, hvad er så den didaktiske opgave for jer som undervisere? Ja, en af de primære opgaver, det er altså at få afklaret de lærernes forudsætninger. Har de overhovedet den grad af skriftlighed, der skal til for at kunne bearbejde nogle af de problemstillinger, I kaster op i undervisningen? For hvis den her opgave bliver stillet uden at den lærerne har forudsætningerne for at kunne løse den, ja, så falder den altså pladask til jorden. Det andet bidrag til læringen, som de 4 undersøgelser puljer, det er, at øvelser de muliggør aktivitet. Og det med de øvelser her, det er altså, at det er bundne øvelser. Det er ikke øvelser, som hvis jeg kaster en øvelse ud til jer nu, så får I lov til at sidde og tale en 3-5 minutter, og så ser vi lidt, hvad der sker. Her taler vi om øvelser, som er gennemstruktureret. I kender jo udtrykket som, eller metoden, der hedder cooperative learning, hvor underviseren har en helt central rolle i at fordele opgaver hos de studerende. Erfaringen er, at øvelser oftest er en vanskelig læringsaktivitet i fjernundervisning. Det er utroligt vanskeligt for underviseren at motivere de studerende, særligt i den asynkrone fjernundervisning. Det er også svært for de studerende at opbygge en motivation, fordi at de har vanskeligt ved at have samme følelse af integration i undervisningen, som hvis det var en tilstedeværelsesundervisning. På IA Lillebælt, der, hvor vi har arbejdet med den her Global Classroom-model, der fortæller underviserne i interviewene, at trods usædvanligt grundig forberedelse og modsat deres forventninger til det klasserum teknologien er organiseret og anvendt til at skabe, altså en stort videokonference-setup, hvor man i princippet er til stede i samme rum, selvom man befinder sig på forskellige geografiske lokationer, så oplever underviserne, at kontakten til de studerende er for svag til at bære øvelsesbaserede undervisningsformer. Det har den meget uheldige konsekvens, at fjernundervisning tit, når det her er en problematik, går fra at være en varieret, eller det der i en tilstedeværelsesundervisning har en varieret undervisning, der skifter mellem underviseroplæg og aktive studerende, til at være en primært forelæsende undervisning. Og det er altså, det indsnævrer altså mængden af læringsmål, man kan nå med. Derfor har vi set på Erhvervsakademi Lillebælt, at de arbejder rigtig meget med cooperative learning øvelser. Og det er en af de metoder, som jeg i hvert fald vil anbefale, man arbejder videre med i fjernundervisningen. Men cooperative learning har det har nogle faldgrupper omkring, at det oftest gør det ved de lærerne, at de inddeler den samlede opgave i måske 4 små underopgaver, som de så løser individuelt. Og de sidder på hver deres lokation, spredt rundt omkring i landet. Og så lige inden de skal præsentere, så puljer de så deres viden. Og så har vi ikke opnået den læring, som vi har ønsket at facilitere fra starten. Og derfor er der en pædagogisk metode, man kan bruge i de her tilfælde, hvor man ønsker at facilitere et stærkt samarbejde i sådan nogle øvelser. Og det er den, der hedder Gilly Salmons Itivity-model. Har I stiftet bekendtskab med den? Det er der mange af jer, der har allerede. Det er en 5-trinsmodel, som meget nøje beskriver, hvordan underviseren som en central, men ikke særlig synlig aktør, tager del i fjernundervisningen. Og der er nogle skridt i den her Itivity-model, særligt de 2 nederste, som tit bliver underprioriteret i fjernundervisningen, men som viser sig at være ganske centrale. Og det handler om at få etableret den grundlæggende adgang til systemet, som bærer fjernundervisningen, og det handler om at få skabt et tillidsfuldt fællesskab mellem de studerende, der deltager i fjernundervisningen. Sidenhen, der kommer der så en form for distribution af information, eller her hedder det information exchange, hvor underviserens opgave er at dele den nødvendige viden ud i form af forskellige materialer til fjernundervisningens deltagere,
for så sidenhen at trække sig lidt tilbage, hvor de studerende her arbejder for eksempel i Google Docs, eller I har jo mange af jeres egne systemer, forstår jeg, sammen om at i videnskonstruktionen. Det, der gælder for den her activity-model, det er, at der er rigtig mange undervisere, der skal tænke deres roller om på ny. Og det kræver ikke kun, at man ændrer mindset, det kræver også, at man øver sig rigtig, rigtig meget. Og det stiller ikke kun på den måde krav til undervisere, men altså også krav til organisationen om at understøtte den her form for pædagogisk udviklingsarbejde, som underviseren skal igennem, eller det, som så kommer til at hedde moderatoren med Gilly Salmons egne ord. Det tredje bidrag, som... Jeg mangler lige lidt vand her. Nu så Eva, hun ikke drak sin. Det tredje bidrag, vi kan lære af de 4 danske undersøgelser, det er, at deadlines styrker fællesskab. Det er der 2 ting i, vi lige skal hæfte os ved. Deadlines er ikke noget, som vi hos E-Videnscenter normalt anbefaler, at man arbejder med i fjernundervisning. Fjernundervisningens grundpille er jo sådan set den høje grad af fleksibilitet, det skaber. Folk de kan arbejde, hvor de vil, og hvornår de vil. Deadlines går ligesom imod den ene dimension i fleksibiliteten her, nemlig den tidslige. Jeg forestiller mig ikke umiddelbart, at det er et problem i forsvaret, at folk skal arbejde med deadlines, men i mange andre henseender, så er det altså faktisk. Jeg går ikke ud fra de kommentarer, som vi sådan helt skal have op, alle dem der, men lader vi køre. En anden ting, det er, at forpligtende fællesskaber tit er meget vanskelige at skabe i fjernundervisning, og det skyldes, at fjernundervisningens deltagere er en del af undervisningen, samtidig med, at de har deres eget liv der, hvor de nu er. Det er ikke det samme tilfælde, når folk de møder op til tilstedeværelsesundervisning, og på den måde er en del af en gruppe i et klasserum. Årsagen til, at det er vigtigt at tale om fællesskab, det er, at vi ved, at fællesskab er en af de grundlæggende psykologiske motivationsfaktorer for overhovedet at lære. Vi taler om, at nysgerrighed er vigtigt. Vi taler om, at begæret efter at opnå nye kompetencer er vigtigt. Og så taler vi om, at reciprocitet og interdependens, altså det der med at føle sig en del af et inkluderende fællesskab, er 3 grundlæggende. Det er altså det tredje ben af de 3 grundlæggende motivationsfaktorer for at lære. På Københavns Universitet har de erfaret, at en vigtig faktor for læring er følelsen af at være i et forpligtende fællesskab. De studerende nævner, at de godt kan lide, når de andre studerende og underviserne deler ud af sig selv, det skaber en tryg atmosfære. Her er vi inde på noget af det, som vi lige har snakket om. Og hvordan gør man så det? Altså det her med at skabe deadlines og sørge for, at folk de holder sig til de her deadlines. Ja, det kan man gøre med mange forskellige værktøjer. Nu var præsenteret Eva 1, som jeg ikke kender, af de her responsprogrammer. Moz hed det. Et andet responsprogram er sådan et som Socrative. Det er lidt mere kendt, har jeg indtryk af. Er der mange af jer, der kender det og bruger det? Ingen? Men det kaldes et responsprogram, og det er genialt til at lave nogle bitte små quizzer i. Man kan lave multiple choice afstemninger og små polls, og sådan som Eva også var inde omkring. Altså programmet i sig selv er i læringssammenhæng relativt uinteressant. Det kan gøre i en almindelig tilstedeværelsesundervisning, det er at skabe en masse aktivitet. Det kan også godt give en stemme til flere, som Eva var inde omkring, men vi ser ret ofte, at programmet bliver anvendt til rigtig mange ting, som de slet ikke kan bære. Og det bliver tilskrevet nogle læringsmål, som er helt irrelevante for de funktionaliteter, der ligger i programmet. Men ved at opsætte små quizzer med deadlines på i sin fjernundervisning, så er man sikker på, eller man er i hvert fald gået et skridt imod, at man holder folk ved ilden. At man holder et vis form for stabilt og aktivt aktivitetsniveau hos fjernundervisningens deltagere. I kan se her er et af eksemplerne på, hvordan at man kan se det her med, at de på Københavns Universitet
hvor de studerende gav udtryk for, at det var dejligt, man kunne se, at de andre var med. Jamen det er jo altså det, som en visualisering af quizzen på den her måde er med til. Forestil jer, at de her små rumfærger repræsenterer en enkelt studerende, så kan man altså, mens man sidder derhjemme, langt ude på Lolland Falster et sted, altså se, hvordan alle ens medstuderende er til stede samtidig i undervisningen. Ikke? En simpel lille ting, som er med til at visualisere over for en selv, at man er en del af et inkluderende fællesskab. Men det kræver jo selvfølgelig, at folk er med på samme tid. Ellers så giver det ikke mening. Og det er på den måde, at de i hvert fald i 3 af de her undersøgelser fastslår, at deadlines det kan være med til at styrke fællesskabet. Den didaktiske opgave ved inddragelsen af Socrative, det handler altså om at få organiseret form og indhold korrekt. Vi ser også tit, at Socrative bliver inddraget på tidspunkter, hvor det ikke giver mening i forhold til, hvor langt de studerende er i et undervisningsforløb. Måske bliver der stillet spørgsmål, som er under niveau, måske bliver der stillet spørgsmål, som er over niveau, og det får altså folk til at trække sig ud af sådan en quiz. Og så har man modarbejdet det, man selv havde ønsket at starte som underviser. Ja, det handler nemlig om at tilpasse formål og læringsmål, ikke, med organiseringen. Det her det er 2 udklip fra den e-didaktiske overvejelsesmodel. På EA Lillebælt havde vi særlig positive erfaringer med at anvende Socrative, fordi det gjorde det, at det skabte det, man kunne kalde et tredje punkt. Situationen på EA Lillebælt er, at mens der foregår en undervisning her, lad os sige, vi er i Vejle, og jeg er, hvor EA Lillebælt ligger delvis, og jeg er underviseren i studerende, så er der et videokonferenceudstyr, der sørger for, at studerende i Odense samtidig følger undervisningen. Men de studerende, der er placeret i Odense, har en notorisk følelse af at være udeladt af undervisningen, fordi de ikke har de samme muligheder for at deltage i undervisningen, siger de. Så siger vi selvfølgelig, at teknologien med lydudstyr og videoudstyr giver nøjagtigt samme muligheder, men sådan er oplevelsen altså ikke. Programmer som de her Socrative giver en følelse af, eller får skabt for undervisningen et tredje punkt, der nivellerer forholdet mellem de studerende og virker inkluderende. Distance styrker samarbejdskompetencer. Jeg vil godt lige fremhæve her, at der står samarbejdskompetencer. Der står ikke, at distancen styrker samarbejdet og det, man skal samarbejde om. Distance peger her ikke på den tidslige differentiering i tid, men altså den rumlige differentiering i tid, der kan være mellem studerende i fjernundervisning. Det vi ved, det er, at samarbejde det er uhyre krævende i fjernundervisning. Hvis vi skal have studerende på EA Lillebælt til at samarbejde mellem Vejle og Odense, så skal vi løbe meget stærkere som undervisere, hvis vi vil have det ud af samarbejdet, som vi kan få mellem studerende i en tilstedeværelsesundervisning. På sygeplejerskeuddannelsen fortæller en underviser det her, at man bliver god til at samarbejde. Det at skulle tale sammen og være meget lyttende i stedet for at tale i munden på hinanden, det er fordi de bruger sådan et audio conference system, der gør, at de kan snakke sammen synkront i tiden. Man tager meget hensyn til hinanden, når man arbejder på den måde. Noget andet, når man ikke har kropssproget med. Det må være en problemstilling, som I alle sammen har oplevet, at kommunikationen er meget besværet i fjernundervisningen. Og det er fordi, man ikke kan gøre det, som jeg står og gør nu, at jeg løfter øjenbrynene sådan, at det benytter mig af mimik og gestik, men at man skal enten være meget tydelig til at formulere sig, hvis det er sådan, at være meget artikuleret. Hvis det er sådan, at man kan tale sammen. Er det sådan, at man skal skrive sammen, ja, så skal man være rigtig god til at formulere sig skriftligt og sådan. Så på den måde er det, at det er besværet, når man ikke har kropssproget med. En underviser supplerer med at sige, at næststuderende skal både tekniske, faglige, kollaborative kompetencer, så der stilles rent faktisk store krav til dem. Forudsætningen for at kunne tilegne sig faglige kompetencer er jo, at de mestrer de 2 øvrige. Det her det er et klip fra det program, der hedder MindMeister. Ja, det kender I. Flere af jer kender det.
Og det minder rigtig meget om det Padlet, som Eva præsenterede lige før. Det er et program, som egner sig uhyre godt til sådan nogle idégenereringsopgaver, og hvor man skal udarbejde lad os sige, en problemformulering i fællesskab. Måske skal man udvikle noget, som man allerede har defineret, men som man sidder lidt fast med, så propper man det ind i sit mindmap, og så kan man skrive en masse kommentarer om alle mulige forskellige emner, der relaterer sig til det centrale herinde i midten. Vi ser mindmap anvendt rigtig mange steder, men ofte så ser vi det anvendt i tilstedeværelsesundervisningen som en form for dokumentation af samarbejdet. Anvendt i fjernundervisning, så vil det altså ikke kun være tale om en dokumentation af samarbejdet og samarbejdets indhold. Der vil der være tale om, at det skulle facilitere samarbejdet. Og så kan I godt se, så begynder det altså at blive en rigtig krævende proces at skulle samarbejde fra 4-5 forskellige distancer eller lokaliteter og blive enige, nå frem til et eller andet inde i det her mindmap, udelukkende ved at kommunikere imellem dem her. Det, som de har haft erfaringer med på både lærer- og sygeplejerskeuddannelsen, det er, at det her det er at opøve kompetencer i the zone of proximate development, i zonen for den nærmeste udviklingszone. Fordi at der er ikke rigtig nogen, der kan det her i forvejen, så de må flyttes, de studerende, de må flyttes over i nogle nye zoner for kompetencer. Den didaktiske opgave består så i ligesom at få kigget på forløbets formål og læringsmål. Jamen er det samarbejdskompetencer overhovedet, der er formålet med den her fjernundervisning? For hvis det ikke er opøvelse af samarbejdskompetencer, jamen så er det her simpelthen alt for besværlig og alt for krævende metode. Samtidig så er der altså også en anden her, der skal, og det er underviseren, jeg sætter ring om her, der skal kende noget til sine egne forudsætninger. For kan jeg overhovedet vejlede mine studerende, når de er i gang med at arbejde inde i et mindmap fra 5-6 forskellige lokationer? De her 21st century skills, dem snakker man om mange steder, og de er også på studieordninger på mange forskellige studier, som et eller andet form for en ny sekundær læringsmål, at vores studerende, de skal lære at lære. De skal hele tiden være sådan, I kender det er efterhånden en eller anden form for floskel om, at man skal være omstillingsparat. Og det betyder, at man skal kunne lære at lære hele tiden. Det er vel en proces, som den her i og for sig med at arbejde i det her mindmap, i og for sig være med til at understøtte. Men altså, man skal altså være meget sikre på, at dem, der deltager i det, de har det rette forudsætninger. Hvis den nærmeste udviklingszone ikke er den nærmeste, men altså ligger for langt væk, hvis det her ligger uden for den nærmeste udviklingszone, altså så har man ikke fået løst den didaktiske opgave, man har som underviser i fjernundervisningsforløb. Den sidste læringspind, den handler om relationen mellem underviser og studerende. Der står fjernundervisning. Der skulle have stået fjernundervisning. Det er generelt kendetegnende for uddannelser på højere niveau, på de mellemlange og de lange videregående uddannelser, at forholdet mellem underviseren og de studerende bliver mere skrøbeligt. Der bliver en højere distance imellem. Men vi ved, at det gælder lige meget hvilket uddannelsestrin man er på, så er det vigtigt for den lærerne, altså for den studerende, at være knyttet til sin underviser på et eller andet måde. I normal tilstedeværelsesundervisning, hvor på de højere videregående uddannelser, eller på de længere videregående uddannelser, der afleverer underviseren tit et eller andet form for tale, en forelæsning, og så får de studerende lov til at bearbejde det. Enten i grupper, eller med nogle instruktorer, eller hvordan uddannelsen nu kan være organiseret, men altså løsredet fra underviseren. På lærer- og sygeplejerskeuddannelsen, der har man gjort sig den her erfaring. Jeg vil våge påstå, at jeg næsten kender de e-læringsstuderende, og det er altså det, de kalder fjernundervisning på
på Professionshøjskolen Metropol, hvor det her det kommer fra. Jeg vil våge at påstå, at jeg næsten kender de e-læringsstuderende bedre, end jeg kender de ordinære studerende. Det er så dem, der deltager i tilstedeværelsesundervisning. Fordi når vi er sammen på seminarerne, hun beskriver her det her blended learning forløb, hvor de har fjernundervisning periodisk, og så mødes de 3-4 dage ad gangen på nogle seminarer. Fordi når vi er sammen på seminarerne, så er man intensivt sammen med dem. Når man har den skriftlige kommunikation med dem på nettet, så er det egentlig utroligt, hvad man kan læse ud af den kommunikation. Der er altså en underviser her, der går ind i en dialog med hver enkelt af sine studerende. Og det ved vi. Jeg skal nok komme frem til, hvorfor vi ved, at det kan være med til at understøtte læringen. En anden underviser supplerer med et udtryk, som jeg tror, jeg kommer til at holde meget af. Jeg tænker rigtig meget på feedback, og det er altså det her med at give min enkelte studerende respons. Jeg tænker rigtig meget på feedback, også i forhold til almindelig interesse. Hvordan den studerende trives i sin uddannelse, og hvilke personlige mål den studerende har med sin uddannelse. Vi undervisere skal være fremme i skoene, give essentiel løbende feedback og holde skærmen varm. Det her med at holde skærmen varm, det betyder altså, at vi holder den studerende til undervisningen. Vi sørger for som undervisere i fjernundervisning hele tiden at være på. Ikke i den forstand, at vi hele tiden skal levere en masse materiale, men at vi måske også kan stille en masse spørgsmål. Eller at vi bare kan være inde og vinge af, så vi kan se, at de forskellige bidrag er blevet lagt op, hvis man nu har et LMS, som de studerende afleverer i, for eksempel. Det kender I jo godt alle sammen. Hvor mange af jer bruger det i undervisningen? Ja, det gør I. Det er usædvanligt at se, at undervisere rækker hånden op og siger, hvad bruger I det til? Vidensdeling. Ja. Små videoer, billeder, information hurtigt ud af, der er opmærksomhed på, der kommer nye øvelseslister, sådan nogle små beskeder. Ja. Undskyld? Platform. Ja. Spændende. Rigtig spændende. Der er nemlig rigtig mange undervisere og rigtig mange gode grunde, der afviser at skulle anvende Facebook i undervisningen, fordi der sker nøjagtigt det, som Eva også henviste til før, at de studerende virkelig har vanskeligt ved. Nu fik vi så ikke helt skelnet mellem, hvad det vil sige at holde fokus, og så holde fokus på læring. Men rigtig mange studerende har vanskeligt ved at holde fokus, når først Facebook er åben på computeren, altså fokus på det virkelig handler om. Men det, som Facebook er rigtig god til, det er at holde skærmen varm. Og der er altså undervisere, som lykkes med at give en meget fyldig feedback via forskellige lukkede fora på Facebook og sådan. Men der findes også rigtig mange argumenter for, at man ikke skulle anvende Facebook i undervisningen. Det, som kan gøre Facebook oplagt, det kan også være noget af det, som Eva var inde på før. Det er, at mange af de her learning management systems, som vi kender, for eksempel Fronter, de er simpelthen for tilbagestående i deres udvikling. De er alt for rigide, og de er umulige at navigere i, og de har et mærkeligt arkivsystem osv. Facebook har sat nogle standarder for, hvordan vi kommunikerer med hinanden online. Og det er der altså nogle undervisere, der udnytter til at give feedback med. Og det er et positivt bidrag til læringen. Vi ved fra Hattie, ham kender I godt. Flere af jer. Det er ham, enten sådan australsk eller New Zealands forsker, der i 2009 udgav den, der hedder Visible Learning, som er sådan en meta-analyse af mere end små 1000 studier af, hvad der bidrager til læring. Så har han så taget alle de her 800 analyser, puljet dem, lavet et indeks og sagt, man kan få alt mellem 0 og 1 for et eller andet given aktivitet. Og det I ikke kan se her, det er altså, at han giver feedback 0,72, som er det ligger op i den her zone of desired effects, som er relativt højt. Jeg skal lige skynde mig at sige, at Hattie, han er altså ikke pædagog, og han er ikke en, vi sådan kan trække ind og sige, når jeg skal lave noget god undervisning, så kan jeg bare slå op i Hattie og sige, hvad der virker. Det han kigger på, det er præstationer. Han kigger ikke på erkendelsesteori og sådan, og hvad er det for nogle idéer, der egentlig er grundlagt selve vores undervisning og sådan. Men han kan være udmærket til lige en gang imellem at gå ind og tjekke, og hvad er det nu egentlig lige? Siger han forresten noget om feedback, for han siger noget om ganske enkelt alt, der overhovedet vedrører sig undervisning og sådan. Jeg har sendt en referencebog til ham til sidst, så det gælder om at komme først på biblioteket. Den er ret dyr, hvis man skal købe den selv.
Og det vi ved i dag, det er, at teknologi til brug i undervisningen, det tager simpelthen højde for den her nye funktion, og den her indsigt, og det her med, at man skal kunne holde skærmen varm, ved at indlejre en lang række forskellige feedback-værktøjer. Jeg tror, det er rigtigt, hvis det er sådan, jeg kom i gang lige 2 minutter senere, end jeg blev sat til. Så jeg har lige et slide tilbage. Vi kunne jo godt have startet ud på en anden måde ved at kigge på den didaktiske overvejelsesmodel, og så gå alle de her erkendelsesteoretiske positioner igennem og snakke om, hvordan de så spiller op mod dette eller hine værktøjsfunktionaliteter, og hvor mange det kan være en bog, og hvor meget bit det kræver og sådan. Men nu kan vi altså rent faktisk, fordi vi i Danmark nu er begyndt at have så mange erfaringer, nu kan vi gå evidensbaseret til værks og kigge på, hvad er det så fjernundervisning bidrager til med hensyn til læring. Og der kan vi altså se, der er i hvert fald de her 5 punkter, og der er ganske mange flere, hvis man brugt noget længere tid på det, end jeg har gjort. Det betyder, at vi ikke har nogen grund til at være skeptisk længere, og det betyder, med skeptisk, der mener jeg altså, man kan ikke længere indtage, og det siger jeg altså, man kan ikke længere indtage en position, hvor man siger, jeg afviser fjernundervisning, fordi at jeg kan ikke se nogen argumenter for, at det skulle bidrage til læring. Det kan ikke lade sig gøre længere. Og det er jo meget rart. Men der er stadigvæk utrolig mange grunde til at være kritisk. Og det man kan gøre for at være kritisk, det er, hvis man vil opsøge nogle forskellige værktøjer. Nu siger jeg det lige en gang til, og den her gang der understreger altså, det er gratis værktøj at bruge. Det er altså at bruge den didaktiske overvejelsesmodel, som sikrer, at man kommer igennem en lang række forskellige overvejelser. Man er nødt til at gøre sig som underviser, når man skal bedrive fjernundervisning. Så tror jeg vil sige tak for opmærksomheden. Godt. Jeg ville egentlig have sagt, at der var plads til et enkelt hurtigt. Men det tager jeg som udtryk for, at det sådan set er blevet dækket, og ellers må I stride imod nu i hvert fald, og sige stop dans. I er alle sammen. Videnscenteret bedriver rigtig meget gratis rådgivning, og alle er altid velkommen til at henvende os til jer. Også hvis I bare har spørgsmål til den didaktiske overvejelsesmodel. Vi har en lang række udgivelser, der knytter sig til en for den dovne, lynhurtig anmeldelse af modellen. Der er også en, der går igennem litteraturen for den didaktiske overvejelsesmodel, og alt muligt andet.